Hallo, hvad laver I? Hey! I ved godt, at I ikke må være op så længe. Kan vi se? Skal vi ikke gå ind og se film på rigtige skoler? Far sagde, vi ikke måtte, og vi har heller ikke fjernbetjening. Jeg ved, hvor den er, vi stiller. Så vi kan lege, vi er på mission, ligesom filmene i går. Så skal vi nok alle skudne med vores skoler. Aftale. Aftale. Det gør ondt, jeg vil ikke mere. Er du svag eller hvad? Vi skal have fjernbetjeningen. Men mit knæ gør ondt, jeg kan ikke mere. Det er ikke for sjovt det her, det er virkelighed. Kom nu, din tøsedreng. Yeah.
Den skal være her et sted. Fjernbetjening. Nej, jeg har den. Gør som jeg siger. I'm Tony Montana. You fucking with the best.